Peter, det er i de her dage 40 år siden, at det blev lovligt med fri abort i Danmark. Og, man hold da op, det er blevet benyttet. Hold da op. Der er sgu mange, der tænkte, det var en god idé. Har du fået en abort? Jeg vil ønske, jeg havde nærmest. Jeg kender nærmest ikke nogen kvinder, der ikke på et eller andet tidspunkt. Ja. Og det er en ret fantastisk ting i et vestligt land. Det er noget af det, der gør, at vi nogle gange kan rejse til andre lande og sige, I skal tage sammen, I skal gøre ligesom os. Og samtidig så giver det jo også grobund for, at kvinderne i større grad kan slå sig løs. Præcis, og det har de gjort. Det har de. Det er godt. Der sker så bare det, at nu tager vi en lille tur til Horsens, og man skulle tænke, så skal tiden jo ikke rette. Så jo, der er lige en tidsforskel på cirka 60 år, åbenbart. Fordi der er nogen, der hedder Retten til Liv, en mere eller mindre håbløs forening, som hader abort. De har sat 16.000 kors op på en mark i Jylland. Fordi at hver kors skal symbolisere et af de her fostre, som simpelthen er blevet myrdet på bestialsk vis, ifølge Retten til Liv. Jeg håber, at fri abort det bliver lavet om til at være ulovligt igen. Hvert kors symboliserer en af de årligt omkring 16.000 aborter i Danmark. Jeg synes ikke, at det er en kvindes ret at herske over et andet liv. Foreningen Retten til Liv og flere hundrede frivillige slog de mange kors i jorden. Klods op af tusindvis af trafikanter på motorvej E45 syd for Horsens. Vi ønsker at formidle virkeligheden, som den er, og så få folk til at tage stilling. Er det sådan et samfund, vi ønsker fortsat, hvor 16.000 ufødte børn hvert år bliver slået ihjel i mors mave? Ja, okay. Der står en ung frivillig type her, mand, og siger, at det er ikke kvinden ret. Det var ikke lønnet arbejde? Nej, det er heller ikke hans ret. Sådan på nogen mulig måde i hele universet hans ret, at han skal sige det. Nej, det er ikke engang. Jeg vil sige, at her er vi ude i en af de sager, som ikke engang er skidesvær, hvor der er en gråzone. Det er der ikke. Der er ikke nogen gråzone. Vi kan jo ikke mere end ham. Jeg kan ikke forstå, at du kan være så dømmende, fordi du har... Jeg er ikke... Jeg siger, få nu de aborter. Jo. Nej, det ved jeg godt. Men det er jo... Du er jo også en mand. Ja. Men derfor så skal jeg jo i hvert fald ikke blive gravid. Men så skal jeg jo ikke på nogen måde bestemme, hvad andre mennesker skal med deres krop. Slet ikke nogen, hvor jeg ikke ved, hvordan man kan have det inde i kroppen. Så burde man jo tage den med, altså lade en kvinde galle ud, og ikke dig. Og bare rolig. Iben Tranholm overbimsdamen fra arrangementet. En tidligere talsmand for den katolske kirke, nu hun debattør, forfatter og mener, Harry Potter er den farligste bog, der er udgivet i 100 år, fordi den lærer børn om sort magi. Hun mener også, de her 16.000 kors er en god idé, og sådan, lad være med at fortælle os sådan ting. Det er ikke i orden. Og hende der snakkede, hedder Ellen, og der er ikke nogen af dem, der har fat i nogen lang ende. Hvad med Gyrit? Jeg vreder ham. Gyrit er vred af ham. Det er selvfølgelig. Selvfølgelig er hun det. Hvor vred er du, Gyrit? Jeg er virkelig vred. Jeg synes virkelig bare, at han skal tie stille ham der. Og det synes jeg generelt Retten til Liv skal. Ja, men Retten til Liv. Men så, de jo Gyrit, nu er der jo et spørgsmål, som man ikke burde stille en kollega. Og slet ikke i radio. Men jeg ved bare, der er mange, nu kommer jeg jo til at lægge an til det her på en måde tidligere. Og, altså, jeg ved ikke, jeg kigger med vilje ikke ud på Gyrit nu, men Esben, altså, har du en formodning om, hvad det er, jeg vil spørge Gyrit om? Jeg har ikke fået en abort. Heller ikke bare pillen? Lige en tidlig morgen ned på Løveapoteket og stå og skamme sig. Men den har alle vel, den har jeg også taget. Ja, du tager det. Nå, men det er også det. Man må lade være med at gøre det til noget odiøst. Nu må man lige styre sig. Det er 2013. Og det er jo ikke værre end det. Nej. Og selvfølgelig, man skal ikke få 39 aborter, hvis der ikke er en grund til det. Men det er et fint ting for et land. Nu sidder vi jo her. Ja, præcis. Og man kan høre dig og Gyrit, og jeg tænker mest over, hvordan alle de kors ser ud. Ja, og det er jo det, når man kommer kørende i bilen. Hvis vi skal hjem til Jylland inden for det næste stykke tid, så kommer du til at se dem, for de står simpelthen langs motorvejen. Så derfor så har de jo selvfølgelig også hørt, hvad folk siger til, når de nu kommer bragende forbi 16.000 hvide kors. Jeg synes, at det er egentlig noget mærkeligt noget. Men altså, det kan da godt være, dem, der er imod abort, så virker det nok lidt bedre som... Altså, så er de imod abort. Det var måske ikke sådan, jeg ville vælge at gøre, men det er da noget, der skaber opmærksomhed, kan man så sige, ikke? Jeg kan godt have fri abort, det er godt. For det er jo mange, der kommer i kniv, jo. Så det kan det ikke blive i orden, ja. Og den sidste, han rammer den hoved på sømmet. Der er mange, der kommer i kniv. Der er mange, der kommer i kniv. Og så kan de blive hjulpet. Ja. Og det er der, den er. Og det er jo virkeligheden også, hvis man skal være lidt snarrådig omkring det. Det er jo ikke kun kvinden, der nødvendigvis kommer i kniv. Præcis, alle kan komme i kniv. Også alle sammen. Ja, det er et samfundsproblem. Ja. Tværtimod, så burde måske simpelthen gøre det endnu lettere at få en abort. Jeg tænker bare håndkøb, simpelthen. Bare som panodiler. Så Retten til Liv nedlægger jeg selv. Det er en dårlig forening.